Na dann, nur ein Bart. Upp. Kai? U bagana kovis kai. Kutes, no? Upp. Upp, lauf. No? Ja, okay. Jeszcze raz, Karol. Ja! Hey, super! When they were making Superman. No. Oh, that was so funny. They are like the two calves here, you know, undies, but like... Kala? Må vi se hästen i full galopp? Ej, det er flot. Så er det Kai. En rødhåret hest. Er I flotte, hva'? Show how Stanislav is spending his time in Geneva. Yeah. Hard work. Good work. Yes. What can Superman do? Og nu regner det på Kai. Ja, pas på. Du kan spore traktoren, Kata. Så bliver det lidt højere. Tag traktoren. And so I started to speak only about this 2 days in Michigan. What? Oh, you didn't hear the story? The rugby cup. Mm-hmm. Yeah. At work, they know already, yes? Yeah. They're gonna be gone. And when is that? 2011. October. Mm-hmm. Ah, in 2 years. Mm-hmm. But they can't get out of school, no? Det kan vi lukke fra byen. Kai, kan du også? Hvad? Lav værmølle. Pas på! Prøv at kigge på Carla. Ej, en flot værmølle. Okay. Okay. Hvad? Nå? Åh, nu regner det ikke mere. Nå, Carla, pokas mere. Sluk gjerne. Bravo, Carla. Wow, super. Bravo! Bravo! Hey, Søren, kan du lave en værmølle? Prøv at se, hvad kan jeg kigge på her? Åh, la la. Åh, vinder jeg. Og Kai? Kai, like pappa. Jeg kan også godt se alt. Ja, det kan jeg også. Kan du stå på hænderne? Jeg kan stå også. Far, kan du vise, når du står på hænderne? Bravo! Du kunne også... Du skal vise noget rigtig flot. Ja, okay. Wow! 3 på rad, det var flot. Det er godt, Kai. Det er flot. Hvad var det? Hvad var det? Der er krabbe. Du skal lave en kanin. Ja. Ah, så er rabbit. Ja. Mm. Og så skal hesten gå nu. Og nu skal den trave. Åh, very good. Og nu skal hesten galopere. Okay, og så skal den gå. Og nu væk. Tak, kanin. Kom så. Op. Godt, kanin. Flot. Og det er en babykanin. Den hopper ikke så langt. Op. Bravo. Du må se, hvad jeg kan gøre. Se. Det er bare noget, hvad jeg kan gøre. Prøv at se. Ja. Farfar.
Oh yeah. Let's go. I'm gonna pee yourself. Yeah. Dala teraz słonik, kochani. A łodzie? Wat is elefant? Ben dit łodzie, Kara. Een elefant te lopen. Dit pesgang. Det er svært. Jeg er så lidt så. Ja, du ligner en elefant. Det er en skikker med midt i to hænder. Lad mig have en pæsse og se de der to hænder. Tæt på, og den er en lamme. Tæt på, lamme. Tæt på. Åh, oh. Hvad er der en koldbølle, Kaj? Ikke mere. Og jeg? Ja, du kan også. Jeg var lige så et barn. Du triller ned ad bakken. Wow. Peeling? Ja, after us. It's so messy this house. Yeah, sorry. Hvad gjorde Kai? Han hoppede meget højt op. Jeg kan godt hoppe endnu højere og sige, jeg skal flyve rigtig højere. Puvin. Hvorfor ikke kys? Kala, bare ikke kysse dig. Bare ikke på dig. Puvin. Kala. Jeg flyver væk. Kala, stani så kys mobi do tebe. Pas på Kaj. Pas på. Kala, stani kys mobi do tebe, Kala. Så vil vi. Puvin. Najbardziej podobam się, jak najbardziej mi się podoba, jak robisz gwiazdy. Ma niekiedy nerwy na to? Jak on ją powtarza?